det er sjovt. Yeeha! Juhu! Er du med at gå så, de fede svin? Nej. Hvis I absolut skal med, så kom for fanden. Jeg har bare lavet det bedste brev til julemanden. Julemanden bliver så glad. Jeg ønsker mig en uldjakke. Jeg ønsker mig et knæveben. Jeg ønsker mig en øjeoperation. Jeg ønsker mig et bildæk. Jeg ønsker mig en død rotte. Jeg ønsker mig tyggegummi. Jeg ønsker mig en stor paraply. Kom så, gå så. Nu er det din tur. Du ønsker dig jo en fedtsugning. Rigtigt. Jeg ønsker mig ikke en skid, men jeg sender en brevbombe til julemanden nu. Hold da kæft, der er mange breve. Dem smider jeg sgu ud. Ikke smid mit brev ud, din psykopat. Der er sgu da en bombe til julemanden. Jeg synes ikke, du skal sende den til julemanden, for jeg elsker nemlig jul. Hold da kæft, selvfølgelig skal vi da dræbe julemanden. Nu kæft, der er ikke nogen bombe i. Jeg tager den sgu med alligevel. Så lad os se, hvad der sker. Vi ses, røvholder! Så næste stop, julemanden. Jeg håber, du kører galt. Kom så, møgunger. I er pisse langsomme. Vi skal ud og stjæle et juletræ. Kom, skynd jer. Vi kører uden mor. Man, vi fik mor. Ej, for satan. Nu kører vi. Endelig er vi fremme. Halløj, fede svin. Hold da kæft, din klamme kanin. Nu føler jeg mig krænket. Anyways, hvad skal I have? Der er sgu ikke flere juletræer. I må finde et andet sted. Giv os nu et juletræ, eller jeg nakker dig. Slap af, mand. Bare gå ud og tage et juletræ. De her træ, I ser her, det er til de fattige. Vi vil have et motherfucker stort træ. Det her, det er vores mellemtræ. Det kan kvinder rigtig godt lide. Jeg vil have noget større. Er du sikker på det? Jeg synes, det er meget pænt. Og så går vi herover, og det er det største træ i byen. Yeah, baby. Godt, det er en aftale. Det bliver 45.000 kroner. Kom så, din store stærke tyr. Hej alle sammen. Sikke en stor bandit. Jeg håber, I har en stor lastbil. Ja, jeg har den største. Nå, hvor er den så? Det her, det er min fars lastbil. Min lastbil er blevet stjålet. Vi må nøjes med den der. Skal vi ikke bare vælge mellemmodellen, så er det også meget nemmere. Hold da kæft, kvindemenneske. Jeg bærer den sgu da hjem. Den kan sgu da ikke være særlig tung, den her. God fornøjelse, vi tager hjem. Hej hej. Ses, bro. Far, han har været væk i 3 dage. Jeg håber sgu, han har været forbi McDonald's. Han overlevede. Har du været på Mac'en, dit fede svin? Yay! Godt klaret, men jeg vil gerne have min McDonald's mad lige nu. Kæft, hvor er jeg stærk, mand. Jeg er en rigtig badass. Mor, jeg tror far er død. Kan vi få en ny? Hold da kæft. Du har rest resten af året. Det var da utroligt, at du har fået det her kæmpestore træ ind i stuen. Intet problem. Prøv at se min store, muskuløse krop for fanden. Det her, det ligner sgu lort. Yeah, baby. Ej, far. Jeg synes, det her træ er fucking grimt. Jeg får kvalme, når jeg kigger på den stjerne der. Skal vi ikke bare smide lort ud? Hold da kæft, dit fladnæsede svin. Det var sgu da min stjerne. Jeg føler mig krænket. Jeg er sådan en lille yndig pige. Du må altså bare behandle mig ordentligt som min dame. Hold nu kæft, du larmer. Det hjælper slet ikke. Man skal sgu da passe på, hvad man siger til sådan en teenager som mig. Jeg kan jo begå selvmord og alt muligt. Nu bliver jeg nødt til at komme på psykiatrisk skadestue for hjælp. Hjælp, hjælp. Tino, stille for fanden. Jeg får ondt i ørerne. Nu får jeg kraft om en stuerest i seng. Nej, jeg vil ej. Og nu hvor I ryger i seng, så æder jeg dit McDonald's mad her. Far, jeg tror altså ikke, det er en god idé, at du spiser det der. Du er fucking fed. Hvad siger du til, at jeg spiser det hurtigt for dig, og så går jeg i seng? Og jeg ved godt, at mit værelse ligger den vej. Nej, det går ikke, du. Det er min mad nu. Jeg slæbte det her juletræ hjem. Nu er det nu. Nu skal I eddermame med i seng nu. Skynd jer for helvede. Det går for langsomt. Jeg håber, at julemanden har fået min brevbombe. Det kunne være nice. Så dør han nemlig. Nu er det i seng, unge dame. Hvorfor fanden skal jeg i seng allerede? Nu føler jeg mig krænket. Nu går jeg ned og spiser fars McDonald's mad. Lige nu. Det er min mad, unge dame. Hvis du rører den, så er du færdig.
Far, tror du, jeg er bange for dig? Jeg kunne smadre dig i en slåskamp, hvis jeg vil. Som om du kan. Jeg smadrer dig i morgen. Gustav, vågn op for helvede. Jeg har den bedste idé i hele verden. Vil du være med til den? Den er rigtig god. Jeg lover dig det. Det planen ellers var, det var... jeg glemte det sgu. Pisseirriterende. Hvad fanden? Gustav, vågn op, dit fede svin. Jeg tror, det er en indbrudstyv. Lad os gå ned og nakke ham sammen. Ho, ho, ho. Hvad ønsker de fede svin så? Fuck, jeg glemte fedtuningen. Ej, fuck, jeg er fed. Ej, hvorfor spiser jeg så meget med? Hvorfor er jeg så mega fed? Jeg er på slankekur. McDonald's mad. Ej, hvor frøder. Bajer. Det er voldfrøderen. Kæft, en god bajer. Shit, det er en indbrudstyv. Jeg henter fars gun. Hej små børn. I ser da meget søde ud. Jeg vil hakke dig i små stykker. Hov, ikke tal sådan der til mig, ellers får du ingen slik. Hold nu kæft. Hej lille ven, kan du finde ud af bøvs? Ej, mener du det? Kun én gave? Så skidt det, så får du også Gustavs. Det var godt, jeg fik 2, var. Fordi du er en dejlig krisebasse. Der er noget, jeg har tænkt på. Jeg har sendt et brev til dig. Hvorfor har du ikke åbnet det? Ser du, unge dame? Nå, det brev. Det har jeg ikke fået kigget på endnu. Nu skal I høre, små børn. Jeg har den her sæk fyldt med gaver. Vil I hjælpe mig med at dele dem ud? Nej, for helvede. Det gider jeg sgu da ikke. Tror du, jeg er din slave eller sådan noget? Altså, det er sgu da nissene, der skulle gøre sådan noget for dig, mand. Let røven og gør det selv, dit fede svin. What the fuck? Jeg synes, du skal tage den sæk, og så let røven op på taget, og hent din rensdyr. Okay. Og du har 5 sekunder. Okay, så smutter jeg. Jeg ser først lige igennem den her skorsten. Søde små krisebasser må jeg gerne blive. Nu skrider du, og det kan ikke gå for langsomt. Tag hoveddøren lige nu. Oh shit, nu er jeg bange. Okay, så går jeg altså. Ses røvhuller. Adios, motherfucker. Hils rensdyrene. Gustav, lær bøvs for fanden. Ho, ho, ho. Op med jer, møgunger. Jeg har lyst til at smadre nogen. Kom ud af sengen. Jeg er så klar. Lad os komme ud og få det overstået. Kæmper inde ved juletræet, så giver jeg dig en røv fuld. Husk, Gustav, begge gaver er mine. Det er ikke nogen fedtsugning, jo. Hvad fanden er det for noget lort, jeg har fået julemanden? Jeg prøver den lige. Sikke noget møje. Glædelig jul, Gurli og Gustav. Er I kommet for at se mig og min far slås? Ja! Jeg har kørt for politiet. Jeg har taget kameraet med, så jeg kan filme jer. Og jeg synger en sang. Prøv at se den her rotte. Og nu skal jeg gå til tennis. Se, hvor god jeg er. Og jeg kan lave larm. Jeg har lige kørt 300 km i timen. Nu har jeg lyst til pølser og bacon. Står du der på dit smarte løbehjul og siger, at du gerne vil putte os i munden og slik på os? Slap af, der er ikke nogen, der gider æde jer. Hvad fanden er det for en lyd? Det kan måske være børnelokkeren. Hurtigt gem jer. Halløj, jeg er Batman. Det er bare for sjov, det er bare mig. Hold da kæft. Jeg skulle lade meget sejre end jer til sammen. Se, det er mine fodspor. Hvad fanden laver du? Du har også været oppe på mit tag, så. Du er færdig. Jeg er blevet mega sulten. Skal vi ikke alle sammen tage på McDonald's og spise en cheeseburger sammen? Wow! Wuff, wuff. Jeg gider ikke på McDonald's med dig. Nå, jeg skrider røvler. Hej. Nej, kan du ikke ramme. Jeg er Batman. Nu bliver jeg rundtosset og stresset, og derfor hader jeg bare julen.